Christensen igen. Dom spiller væk, men lad os bare få lidt belejring nede i den ende af banen her. Godt spillet. Oviedo arbejder godt sammen med Vingård. Der på Lania. Nej! Det er dårligt udnyttet. Lanias, der lige smider den her til Claudemir. Der. Lars Jacobsen undtagelsesvis igennem på højre kant. Santin kommer op. Oviedo. Og 2-2! Bolaños ligger derinde og har slet ikke nogen markering på. Og endnu en gang må vi bare sige, når de kommer igennem på kanten, så går det simpelthen forrygende jo. Brygge arbejder så fremad, eller forsøger at gøre det, men det er ikke så godt at blonde ud. Og der Sølvi Ottesen, og så giver man ham altså ikke 2 chancer på den her konto, uden at der bliver mål. Han brændte på et øjeblik siden, og her 3-0. Ja, det er Michael Nielsen, han bare løber fra, simpelthen. Det virker måske også lidt underligt, at Michael Nielsen skulle være den, der skulle tage sig af Sølvi Ottesen. Falder til sidst i kampen her, og vi havde jo snakket, du havde i hvert fald snakket om, at hvis FC København skulle score, så kunne det godt ske på sådan en situation her. Ja, og de bliver hjulpet lidt af, at Kildentoft lige er gået ud, så det er Gundelach, der... Og så sige i anden omgang, når han vælger ikke at fløjte for det, så er straffesparket sådan set godt nok. Og den sætter han meget, meget sikkert i nettet, udligner til 1-1. Sparker en iskold modsat. Er det så Pierre Bengtsson, som er kommet på banen her i forbindelse med strammesparket, og de står op i spillet. Der var der, som førte frem Oviedo. Her har vi 2-1 til FC København, og så kom... Havde masser af muligheder i parken, men det blev også københavnerne, der kom på 2-0. Darman Døj stiger op og scorer sit 18. sæsonmål. Det kunne godt minde lidt om Didier Drogbas fra Champions League-finalen. Fint hættet ind af senegaleseren. Der kommer den ind imod den forreste stolpe, og så er den i nettet denne gang. Sølvi Ottesen, og det var også helt efterbogen. Han har været med frem mange gange, og tror Sølvi Ottesen går på scoringstavlen for 4. gang i sæsonen. Og det har de altså ikke haft evnerne til at dæmme op for. København har været brandfarlige hver eneste gang, de har haft en dødbold. Og hver eneste gang, de har haft et indlæg fra kanterne ind i feltet, er det FCK'erne, der kom først på bolden hver eneste gang, så de har gjort, hvad det passer dem i den her kamp, og så kan vi nok være enige om alle sammen, at det er ret ligegyldigt, at de måske har været i et lavt tempo i første halvleg. Ja, 3-0, det er ikke til at bortforklare her udskiftningen hos... Sidste sekunder. Sølvi Ottesen er gået med frem, og han får chancen her på et indlæg fra Oviedo om et øjeblik. FCK'erne bevarer tålmodigheden. Her kommer så indlæg fra Oviedo, og der er Sølvi Ottesen på plads. Hætter sejrsmålet ind i de aller sidste sekunder. En, kan man sige, heldig sejr til FCK, men de søgte heldet, og FCK vinder 3-2 og er stadig ubesejret i den nye sæson. Trykker på. Søren Jensen mister bolden der. Det kan blive rigtig farligt. Lars Jacobsen vipper den ind foran. Darman Døj kan ikke nå den, men til gengæld så kan Oviedo nå den over modsat. Og så er det vist nok Mads Hagen, der kommer til at lave selvmål dernede. Men det er en forfærdelig fejl af Søren Jensen. Søren Jensen nu her. Han får ikke fidusbamsen hos AC Horsens i dag, det er helt sikkert. Det gør han nok ikke. Men igen, det kommer ud af ingenting, ikke? Altså, FC København har ikke været prang.
Me sorprendió mucho Costa Rica con velocidad, vean ustedes tratando de jugar el primer toque, ese tipo de fútbol mareó a la defensa venezolana y más mérito aún de Brian Oviedo apenas a los 7 minutos haciendo esta buena anotación que le dio solidez y confianza al equipo nacional para seguir trabajando en los siguientes minutos. Un gran pase de Ureña, ahora la ventaja de conocerse, selección en sub-20, selección mayor, y que la hace espléndidamente Brian Oviedo, zurdazo imponente, rasante a la base del palo de mano izquierda del guardameta. Vamos a las acciones de este partido, nos deja muy grata memoria, nos deja grato recuerdo de lo que se hizo en esta noche. Es una excelente Guyana en la complementaria, muy bien Oviedo hoy con muchísima presencia, y estas son de esas jugadas inocentes de una defensiva del equipo de Guyana, pero aparece el goleador que tiene que estar ahí. 7 minutitos le duró la intención al equipo de Guyana, creo que fue el golpe definitivo. Ya después entraron en que cada uno de ellos quería resolver por su cuenta, y el equipo nacional, esa tercera anotación, se dio cuenta que ya tenía el partido. Es determinante su participación y no quedar solo a la expectativa. Me lleva la pelota Brian Oviedo, va al frente de la CL, el centro, ¡gol! Costa Rica, gol, mirada fija en la pantalla de Teletica Deportes porque cayó el gol. 36 minutos, buen centro de Oviedo y llegó para enviar al fondo ahí Josué Martínez. Gol de la CL Berardo Herrera Soto. Va a cobrarse tiro libre, 16 minutos. La última jugada. Brian Oviedo a cobrar. Costa Rica 1, Emiratos Árabes 1 también, va pelota elevada, oportunidad, balón, devolución, llegó el remate, le quedó otra vez a Josué, llegó el remate, gol, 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 gol de Costa Rica. De Teletica Deportes porque cayó el gol en 17 minutos del segundo tiempo suplementario. Ahí está el remate de Marco Ureña y el balón al fondo. Así se escribe la historia ya en el Cairo y Costa Rica está con ventaja 2-1. Estamos